skal vi lytte til Verdens Sirena, ledet af Tatiana. Verdens Sirena er et tværkulturelt kor og netværk, hvor kvinder fra hele verden kan mødes på tværs af nationalitet og baggrund. Kvinderne mødes hver tirsdag for at øve 2 timer ad gangen. Udover fraseringer og sangerteknik skal der også øves på mange sprog. De alle sammen synger på hver deres sprog. Det vil sige, at nu synger de samlet set på over 30 sprog. Musik afspejler kultur, og så er det interessant, at uanset hvilken kultur, baggrund og religion man har, når man så synger, så synger vi om de samme følelser, kærlighed, glæde og sorg. Værsgo, Verdens Sirena. Så jeg vil præsentere med stor glæde og stolthed vores kor, som startede i 2009 som projekt i Verdens Kulturcenter. Og så nu er det her, Verdens Sirena, som synger på mange sprog. Og I får fornøjelsen at høre en del af dem. Hvis man vil høre mere, så skal man komme om tirsdagen på Glentevej 51. Nu er det en lille reklame, og I ved godt, når man siger 24, der kommer en reklame, så det var den allerede. Nu er det bare sange tilbage. Synger vi på italiensk. I kender den, og I må meget gerne være med. Det er nemt at sige bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. I tror måske, det er partisanerne, der sang det. Nej, de var piger, som arbejder på rismarkedet. Så det er hot, og der er myg, der bider dem. Og de siger, men en dag bliver vi fri. Så I synger med bella ciao. Siger mulvarpen. Og når det skændes, det går så hurtigt, og det går på litauisk. Jeg ved ikke, om I kan synge med. Kamata, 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 k
Prema Mana, en fantastisk dejlig sang fra Serbien. Og manden siger, min kæreste, hun har kun mig, og jeg har kun hende, og hvis hendes mor vil ikke lade hende være sammen med mig, så stjæler jeg hende. Så en folkesang, Moja Mala fra Serbien. Og til sidst skal man danse faktisk. Og her, I må gerne blive siddende, men skal vi ikke lære noget, som fungerer som også en fantastisk ting. Man skal bare åbne sig til verden. Prøv at gøre det, som hende gør. Ja, og så lige pludselig mærker I, der er en nabo. Så flatter man faktisk lige pludselig hinanden. Ja, så flatter man hænderne sådan. Så står man så sammen. Sådan fungerer hele verden. Så husk at åbne sig til verden. Moja Mala fra Serbien. Traz e sora, e a bichote vem de mar, vindo uma lua.
igen, det er meget nemt. Prøv at sige, I gør tingene sådan, og det er urdisk sang. Så I flækker bare jeres lillefinger. Jeg siger bare, det er meget bedre. Prøv at sige, og det eneste I skal, I laver et skridt og hop. Et skridt, og så den, og et skridt, og så den, og et, så kan vi hele. Og vi er det lige så vidt en vej. Vi starter altid den vej. En, to, lige så bare. En og to, og en og to, og en og to, og en. Og det var det hele. Så har I lært en dans, og vi danser sammen. I en sang fra Kurdistan. En sang om Yeah.
nu er det ved at være ved vejs ende for en dejlig eftermiddag, synes jeg. Vi alle har fået noget med hjem at tænke over. Og husk nu, at fred starter med en selv. Lykke til Tjerne og verdens arena lyder os i fællessang. Flyden flyver. Værsgo.